mission eller sådan noget? Ja, hvor går vi hen? Det ved jeg ikke. Der er i... Kom med mig, jeg ved Vi skal lige vise rundt her. Ja, I en anden server. det er en anden. Vores hus på Griffith. Ja. Den man kan gå op. Det er mine berørte ovne. Au, lad nu være, Mikkel. Det er så Mikkels ovne, det her. Mikkel, prøv lige at holde den her. Den har jeg lige enchantet med 30 levende. Og så er det der pinligt. Det er væftigt. Og sat mig. Kom med mig, drenge. Vi smutter. Mikkel. Og vi har også en XP-farm, hvor man altid kan enchant. Og jeg går lige ned. Au! Fuck, derinde har en nitro-bue. Herovre. En enchanter-bue, fuck it! Fuck it! I får lov til at lege. Var det ikke så meget liv? Hvor går vi hen? Er der noget herovre? Vi skal bare lige vise her. Og herinde vil jeg ikke sige, hvad der er. Nej, der er ikke noget om bagved. Nej, det er bare, vi keder os lidt, så lavede han lidt mønster. Ja, sådan siger jeg. Drenge. Og så er der noget her, hvor kalder potion. Vi har ikke. Hvad er der herinde? Vi har ikke noget nitort. Der er ingenting. What? Lad nu være med gravræden. I'm better be sorry. Hallo Mikkel, skal vi gå på... Det er Niklas' bil. Eller 2 sekunder. Jeg skal gå ned til alt XP. Mig skal lige have en pil med. Mig Jeg har skal 2. lige- Hallo drenge, jeg har 2 buer. Hvis det er. Hvor går vi hen? Går vi helt op, eller hvad? Så skal vi bruge mere træ. Hvor går vi hen? Kom nu, vi skal over i minen. Minen, hvor er den her? Prøv lige vent, er der ikke en eller anden, der lige gider, så lave en ny hakke til mig? Hey, så jeg ikke lige, der var nogen dernede. Det kigger vi på videoen. Fuck det. Er der ikke en, der gider lave en hakke til mig? Du har en hakke. Jamen, den går snart i stykker, Mikkel, når vi er nede af miner. Jeg har noget... Tag også lige noget træ. Jeg har 3 med, hvis det er lidt. Nej, Okay, Mikkel, du får lige nogle cookie her. Ja. Ja, du får lige nogle cookie her. Mad. hvor fanden er I? Mad. Vi er hjemme i huset. Simon, vil du have noget mad? Jeg er ikke sulten lige nu. Nej, men du får noget, når vi er i gang. Sådan der. Du laver en hånd. Tak. Hej. Hakke. Jeg siger lige tak med hånden. Jeg stikker lige op i røvhullet af dig. Au. Lad nu være 2 mongoler. Mikkel, hvad skal vi lave? Min ekspedition! Nej, jeg keder mig allerede. Vi skal ud efter... Jeg skal lige lave noget. Vi skal ud efter diamond. For vi har ikke noget. Det Vi har jo betaler. ikke noget alligevel. Så det er diamond, vi skal ud efter nu. Og det kan godt være, at jeg har... Hvis I lige kigger på mig herover. Mig her, der hopper. Du er en ond pølsemand. Au! Det kan godt være, at jeg er næsten helt fuld af armor på. Det var en gang, vi havde mega mange diamanter. Dem har vi så brugt af vores hus på Griffith. Og jeg tror ikke, vi har let hernede. Har vi det? Nej, det tror Ups. jeg ikke. Jeg har ikke noget træ. Nej, kul. Har du noget træ? Nej, kul. Jeg kan lige overhente. Jeg tror lige, der er noget i kisten. Jeg skal lige kigge efter noget. Jeg skal lige have med nogle alle mine fakler. Undskyld, at vi ikke lige har sørget for, at vi var klar. Fuck det. Fuck det. Lad nu være med at bruge mine ord. Nå, jeg går videre. Mikkel har fortalt alt det, vi skulle have med. Yes. Hvad er der hernede? Har du taget kul og alt muligt med? Yes, jeg skal bare lige lave et svær. Fuck, allerede på 4 minutter. Holy shit. Ups. Hvad laver du? Ikke det. Vent med hak. Lige efter mega kort tid, så finder jeg det! Jeg gik ned ad døren. Nej, kom Bare følg efter fakler. Ja, jeg kan se dig allerede. Jeg hakker, jeg er klar. Hak! Du skal ikke slå andre. Undskyld. Sådan Der der. er lava. Undskyld, boss. Der er beskidte lava. Kom der. Er der en, der har noget lava med, eller en spand med? No. No go. Det går jeg så lige hjem og henter igen. Ses, Niklas. Nå, så kommer Vi kan bare TP. Kom, Mikkel. Ja. Nu siger vi det i første episode. Vi lover hinanden, vi ikke må bande.
Yep. Nice. Og så... Og det hakker jeg. Og vi bruger ikke hack på det her. Mikkel, har du ikke nogen... fedt. Det er helt nyt! Mikkel, kan du ikke lige tage noget jernhakke med? Det er Det første vi finder, det er diamant. Det er helt random. Vi er ikke sådan noget, der går rundt og bruger, hvad hedder det nu, X-ray. Som der er en, der har kaldt os, for vi har fundet mega mange diamanter. Står der kaldt os X-ray lort og alt muligt. Au. Jeg har ikke noget diamanter til en hak. Nej, vi skal gemme os diamanter til. Nej, ikke diamanter, jeg mener jern til en hak. Det er mig, der skal hakke det her. Har du ikke at sørge for det? Har du ikke? Niklas, kan du ikke lige tage noget med hjem? Nej. Jamen, jeg skal jo Kommer du? Mig skal have XP. Hvad var det? Nå, de viber. Han er godt. Nej, det er mit. Gå nu op. Gå op. Hvor er I henne? Gå her op. TP. Nej, jeg pakker. Jeg tror, jeg går lige over ved lavet. Der tror jeg faktisk, der er godt, der kan være noget. Jeg har fundet en sport, drenge. What's up? Det er gift. Fuck af, mand. Yep, det har du ret. Mikkel, du gjorde noget forkert. Ja. Vi havde lovet os selv, at vi ikke måtte bande. Gå nu væk. Jeg har ikke gjort noget forkert. Det kan jeg aldrig finde på at gøre. Kom nu. Kommer du? Jeg har fundet en til sporen. Au! Jeg døde. Au. Det var det første episode, at jeg døde. Så det er Simon bare lige. Første episode. Skal Simon så dø? Det kan godt være, jeg også skal. Skal jeg ikke? Jo, fordi der er de der... Nej, ikke hak det. Det er mig, der skal hakke det. Gå op derfra. En liter. Kigger I på? No, det kan du bare. Vent lige lidt. Jeg skal lige ned og hakke det her møg her. Mig skal have XP. Det første, vi bruger bare på at gøre det, så finder vi diamant. Det er så lækkert lavet. Det er godt lavet det der, Niklas. Det er ikke mig, der fandt det. Ja, det er lige gjort. Det ved jeg, med fedt lavet, fordi jeg bare lige fandt det på 2 sekunder. Gift igen! Nu hakker jeg bare alle dem, der er gift, så jeg er lige glad. Look this. Bitch. No, nu dør jeg igen. Ej, Simon. Du var heldig, jeg er ikke død den her gang. Hvor er I henne? Jeg er over at hakke spind. 61. Okay, undskyld, jeg er lige gået ud og ind. Jeg lægger. Er du lækker? Det vil jeg ikke, du var. Simon Bøs. Nej, det er ikke det. Jeg vil nu blive godt, der var nummer 2. Hækkes der 2. Prøv at se her. Skal vi hakke noget... Bucket. Skal vi have togbanen med hjem? No. Nå, men så smider jeg det bare igen. Vi skal ikke have en minus. Jo, det skal jo lidt senere, men ikke lige nu. Nå, Nå, allerede 8 minutter. Fuck, det går stærkt. Og vi må kun, hvad hedder det nu? Han kan kun 10 minutter. Så jeg ved godt, de ikke bliver så lange. Fuck! Pas på lava, Niklas. Fuck, det sker bare ikke så. shit, der var Simon! Fuck, de skammer mig. Lava, væk. Presser mig igennem, jeg ninja. Og så jeg ved, hvor lang tid tager det cirka, for den er kommet ud, Mikkel? Det ved jeg ikke. Hvad meget spil skal jeg tage med for uld? Redstone. Hey drenge, hvad meget spil skal jeg tage med? Jeg tror godt, den kan 11 minutter. Det er 11 minutter, tror jeg, det bliver, eller altså, vi er ikke sikre. Hvis den lige pludselig går ud midt i videoen. Så tager vi bare min. Nej. Den kan også kun 10 minutter, simpelthen det samme. Nej, min den kunne mere. Nej, 13 minutter, tror jeg faktisk. Vi har lavet en video med 13 minutter, har jeg ikke det? Jo, så 13 minutter. Hvor er du hen? Jeg havde... Nej, jeg var over for en XP. Jamen, det er også godt. Redstone. Og vi... Hvad leverer du i? Og vi gider... Måske skal vi sige EP nu. Hvad synes I? Nej. I kan skrive det i comment, om I synes vi skal, skal finde EP'en, eller vi ikke skal. Skriv det. Nå, der er bare lige nu, der skriver. Jeg har allerede 60 dæk.
Nej, ikke Kristoffer Gale. Undskyld, jeg sagde det. Gav ikke noget. Creeper! Au, så døde jeg! LOL, Creeper. Kill it. Jeg dør. Jeg har sgu da ingen armor på mig, det er derfor. Hvem til det med nu? Jeg skrev bare nej til Kristoffer. For han skrev, kan du lege? Kommer du ikke hjem? Så skrev jeg bare, nej. Jeg skriver nej for dig. Nej, jeg kan også godt skrive nej, Simon. Mester IP. Expand til mig. Og her er meget ting i vores kiste. Der er en ejer serverne. Ja, han er inde. Og ham der hedder Kristoffer Gade, han er en af mine venner, og vi har bygget et hus. Kiste! Der er nogen, der har været. Nej, der har jeg været. Jeg prøver lige at skrive til ham der ejer serverne. Så er den op på 11 minutter. Fuck, det går stærkt. Og vi ved godt, vi ikke... vi finder nu ud af, om vi skal tale... I kan skrive, hvad vi skal tale om, eller et eller andet. I kom ind. Yes. Og hvad er klokken? 17:23. Fuck. Der er lige 2 minutter. Men tak for I må undskylde, jeg skriver lidt med mine venner. Jeg skal passe på her. Jeg skal passe på. What? Jeg skal også lige se, hvor godt det filmer. Ja, vi har prøvet det en gang. Vi synes, det filmede godt. Jeg ved ikke, om I synes det. I kan bare prøve at skrive det i comment. Men det blev kun lige vist. Hvor mange diamanter har du med det på dig? 5. Det blev, jeg tror kun lige, det bliver til 5 diamanter den her gang. Hvis vi kan... Der er jeg. Hej Mikkel! Jeg går helt andet sted, hvor alle de andre drenge ikke er. I ser ikke så meget som mig mere. Han er sådan en, der dør lidt nemt. Han er sådan nu. Hvad så? Jeg spillede der ikke ret mange år, så det er min lillebror så heller ikke. Jeg har spillet det. Hvis I synes, jeg er lidt dårlig, det synes jeg faktisk ikke, jeg er. Jeg har spillet i næsten 4 år, så... Kæft, du er kedet. Ej, hold nu kæft. Nå, vi må slutte nu. Nej!